Jo. Må jeg prøve? Nej. Nu kan jeg ikke lige finde ud af, hvad der sker. Velkommen til... Kort, du kan bare stoppe. Velkommen til dagens To Late Night Show After Dark, hvor vi jo dykker ned i gårsdagens afsnit. Hvad skete der? Hvad foregik der? Lidt bagom. Og hvis du ikke har set afsnittet endnu, så husk, der er link herunder, som du kan trykke på. Og like og subscribe, hvis du ser det med på YouTube, hvis du hører med i iTunes, Spotify og så videre på podcast, så stikker sådan en 5-stjerne anmeldelse. Ja, på Twitch også 5. Høj femmer for en 5-stjerne anmeldelse. Tak. Fordi, som vi også har talt om, vi gider jo ikke de der hverken 4, 3, 2 eller 1-stjerne anmeldelse. Nej, det giver ikke mening jo. Nej, for vi gør det jo gratis. Ja. Så hvis du ikke kan lide podcasten, så lad være med at høre den. Ja. Så hvis du hører det lige nu og ikke kan lide, hvis du hører det nu og synes, det er irriterende og dårligt, så sluk. Ja, og gå over og hør lad være, og lad en anden podcast. Med at sige til os, at det er dårligt. Ja, det skal, fordi, du ikke. Ja, det skal du ikke sige. Nej, og alle jer, der har og skrevet... Og 8 og 5 er dårligt. Alle, der har skrevet, det er dårligt. Der er ikke så mange, der har gjort det, men dem, der har, behøver ikke at gøre det. Fordi at, det er jo gratis, kan man sige. Ja, vi har fået rigtig mange hilsler, kan jeg så sige. Ja, det har folk, vi i hvert fald. Folk, der synes, at det er dårligt. Men lad være med flere af dem. Ja. Kun 5 stjerner. Dem har vi nemlig ikke. Vi har ikke fået så mange af dem. 5 stjerner? Nej, det har vi ikke. Nej, af dem under 5. Det har vi ikke fået så mange af. Men dagens podcast er sponsoreret af Woofy. Ved du, hvem der godt kan lide mad? Det kan jeg. Tag hundemad op. Din hund. Ja. Og ligesom dig fortjener din hund det bedste. Derfor skal du fodre den med... Derfor skal du fodre den med Woofys Woofguff. Med Woofys Woofguff består... Woofys Woofguff består af Woofys egen specielle blanding af kød og grøntsager. Så din bedste ven får ikke bare, hvad den har brug for, men hvad den fortjener. Fortæl gerne en personlig historie om, hvor glad du er for Woofy. Hunde over hele verden elsker Woofys Woofguff, så skynd dig ned i supermarkedet, så din hund kan opleve, hvad alle hunde taler om. Woofys Woofguff får din hund til at sige Woofy. Til at sige woof. Men nok om det. Kåre, det her det er jo også en podcast. Det er jo en videopodcast. Hvad med dig? Hvordan har du det med podcast? Jeg har det sgu meget fint med det. Ja. Det er okay. Ja. Hvad hører du af podcast? Jeg lytter til sådan en amerikansk podcast om geværer. Ja. Og ja. Hvad hedder den? Den hedder Guns and the Nature. Så går de ligesom ud i naturen, og så skyder de ligesom vildt omkring sig. Ja, så hvis man er færdig med at høre den her podcast, så kan man gå ind og høre Guns and Nature. Guns and Nature. Guns and Nature. Det er fordi, at der er rigtig mange, der lige nu går ind for at fjerne våben fra de stakkels amerikanere. Ja. Og det er sådan, det taler de ligesom, nej, prøv at se, hvor mange fede dyr vi kan skyde. Og der tænker jeg bare, ops for det, thumbs up. 5 stjerner ud af 5 til den Guns har du and Nature. Derinde. Ja, det har jeg i hvert fald med flere profiler. Okay. Ja. Men altså, jeg hører jo også selv podcast. Nå. Og en af mine yndlings, det er Mads & Monopolet. Og det er en fremragende podcast. Og det, der er så fantastisk podcast, er jo, at man kan høre det når som helst, hvor som helst. Ja. Men i Argentina. Går vi videre til næste punkt, som er, vi skal jo snakke lidt om gårsdagens udsendelse. Ja. Og du lavede jo lidt af en bummer, må vi jo sige. Og jeg synes måske bare, vi skal se, hvad der gik galt i går. Nå. Hvad siger du til det? Vi kan også glide nænsomt hen over det. Nej. Nu kigger vi lige på gårsdagens udsendelse. Fordi hvis vi prøver at kigge her, Kåre, så var der jo en udvælgelse af tegningen. Fordi vi får altid sendt tegninger ind på To Late Night Show. Og der er det jo din opgave at vælge ud. Men lad os lige prøve at se, hvordan det foregik i år. Så har vi en tegning her af Mohammed på 6 år, som har sendt 2 flotte blomster ind og ja, en sol her. Ja, det er en tegning. Se, Kåre, det er dig, der har vælt den der, ikke? Mm. Det er jo en tegning af Mohammed, kan man sige. Kan du se det? Så det er en ja. Mohammed-tegning. Ikke? Hvor har du Kåre? Ja, altså, jamen det,
Det skal jeg da beklage, men altså min arbejdsforhold er jo heller ikke sådan optimal, vil jeg sige. Hvad mener du med din arbejdsforhold? Jeg vil bare gerne have, at dem, der ser med derude, forstår, hvor det går galt i processen, som der gør, at vi går og laver den bummer, der viser en Mohammed-tegning. Jamen det, der jo sker, er, at de er så rare og søde med at sende alle jeres tegninger afsted. Faktisk lidt for mange tegninger. Ja, faktisk for mange tegninger. Så jeg har sådan en kæmpe sort pose, som jeg så tager ind på mit værelse. Og så er det ligesom, jeg skal vælge alle de her tegninger ud, men jeg har intet lys. Der er intet lys på mit værelse, ingen møbler overhovedet. Så jeg må sidde på gulvet og så med stearin lys ligesom prøve at grave mig igennem alle de her tegninger. Og så vælger du nogle tegninger ud? Ja, så vælger jeg altså. Og der får du valgt en af de tegninger, du får valgt ud, blandt andre. Der er jo også andre gode tegninger, men en af de tegninger, du får valgt ud, er jo en... Muhammed-tegning. Ja, præcis. Og det var jo aldrig... Det var aldrig planen. Og jeg har, der er det vigtigt for mig, at jeg har aldrig vidst, at det var den tegning, der skulle vælges ud. Men der vælger du den, og det ved du godt, at det er forkert nu. Ja, det ved jeg godt. Ja. Så jeg tænkte på, om du ikke vil sige undskyld til alle derude. Nu? Jeg har faktisk skrevet en ting, hvis du vil sige undskyld. Ja, okay. Ved du, hvem der godt kan lide mad? Din hund. Nej. Og ligesom dig fortjener din hund det bedste. Jeg er gang. Ved nej. Den her. Har du ikke styr på? Hold op. Kære alle, mit navn er... Kære alle, mit navn er Kåre, og jeg har fejlet. Jeg er lillebror til Sebastians Søndergaard, som er vært på The Too Late Night Show, hvor han i øvrigt gør et fremragende stykke arbejde. Tak, Kåre. Men jeg, Kåre, vil gerne undskylde. Jeg vil undskylde for at have udvalgt en Muhammed-tegning. Ja. Jeg vil undskylde for at have været så hensynsløs, og jeg vil undskylde for at have frarøvet så mange mennesker muligheden for et godt liv. Jeg har sat Sebastian i et dårligt lys, og det var aldrig mening. Stejlen er udelukkende min alene, og fejlen er udelukkende min alene, og altså Sebastians, eller altså ikke Sebastians. Ikke Sebastians. Derfor håber jeg, at I vil tilgive Sebastian, og jeg forventer selvfølgelig ikke, at I tilgiver mig for. Fejlen er utilgivelig. Undskyld, mit navn er Kåre, og dette er 100% min fejl. Ja, det er det, Kåre. Undskyld. Og det kom hvorfra? Hvad? Hvor det kom det? Fra hjertet. Hovedet. Nå. Hjertet selvfølgelig. Så vi undskylder, eller Kåre undskylder, og som sagt, vi understreger, det har intet med mig at gøre. Ikke også, Kåre? Jo, det var det, der stod på papiret. Okay. Kåre, vi hopper videre til næste segment, hvor vi skal kigge lidt på Carpool fra i går. Ja. Så lad os høre en jingle. Og så er det nemlig tid til halløj. Er du klar? Eller, ja. Ja. Så kan vi se med her. Prøv at se. Og så er det nemlig blevet tid til halløj og Carpool Karaoke. Klasse. Vi er i bilen med Alex Andersen. Og der skal vi bare afsted, så det bliver sikkert. Det er sagt på omtrykket. Ja, det sker jo. Ja, det er det. Champion. Champion. Nej, champion. Ej, hey, hey. Dæmmer her. Champion. Andersen og Sebastian Søndergaard i Halløj og Carpool Karaoke. Godt at se dig, mand. Hvad siger du så? Ham har du ikke mødt? Tak for, nej, altså, jeg skulle bare blive derinde. Så. Tak fordi du gad at komme. Ja. Jeg kan slet ikke forestille mig. Jeg glæder mig til at høre, hvad I skal synge. Ja, lad os køre, jeg glæder mig til at høre det. Ja. Men Alex, halløj, Carpool Karaoke handler også om at synge sange. Ja, det handler også om at synge sange, Kåre. Og det skal vi... Det er så bare jo. Smæk ind din yndlingsnummer på. Jo. Så kan vi scrolle. 100.000%. Prøv at se, hvad han vil. Lad os høre. Og den må også faktisk se det. Og jeg håber, det er Kai André. Love me. Beatles. Kan du spille med? Jeg har vokset op med det. Det er en fantastisk sang. Det er en fantastisk sang. Du skal også synge med. Love me, love you.
You know I love you. I'll always be love you. Hov. So please. Hvad skete der der? Ikke noget. Hvorfor stoppede I? Men det var jo helt... Hvorfor stoppede I? Hvorfor var der sådan en hy... Det lød som om, at de kørte dyr. Det er jo det, der er så vildt med Alex. Ja. Og hvad er dit forhold egentlig til Alex? Jeg har jo aldrig mødt ham. Men hold kæft, hvor kan jeg bare godt lide at se sådan nogle kæmpe med svær og slå hinanden ihjel og sådan noget. Ja, og det kommer vi også tilbage til senere. Det er min yndlingsserie faktisk, hvor det er sådan tilbage ligesom til bare forsaget sådan en arm over alt og sådan noget. Og det kommer vi jo tilbage til senere. Men jeg tænkte på, om vi måske skulle prøve at ringe til Alex og høre, hvordan... Ja. Så du også kan få lov til at snakke med ham. Ja, helt sikkert. Ja, jeg har jo Alex' nummer på telefonen. Gav han dig det? Ja. Det fik jeg, fordi at han sagde, at vi bare kunne, hvad hedder det, keep in touch, sagde han. Han sagde på den måde, keep in touch. Og det betyder jo, at man har mulighed for at fortsætte med at lave. I er bare sygt gode venner nu, så. Ja. Så nu kan jeg vise her, hans telefonnummer, det er... Så det ringer vi til nu. Så har vi det alle sammen jo. Nå ja. Det er fantastisk. Så det får os helt sikkert 5 ud af 5 stjerner. 5 ud af 5! 5 ud af 5! Det tror jeg vi... Det finder vi ud af, i hvert fald. Men vi ringer. Lad os høre. Jeg skal du huske at sige hej og ikke farvel. Ja. Ja, hej, det er Alex. Hej, Alex, du snakker med... Ja, du gætter nok rigtigt. Det er din ven, Sebastian. Og Kåre. Og Kåre sidder. Sebastian? Ja, Sebastian fra The Too Late Night Show. Nå, hej Sebastian. Hej så, og jeg vil bare sige tusind tak for i går. Det var fantastisk at have dig med i showet. Han læste beskeden op, som vi havde sendt til hinanden. Det er Kåre nogle gange, han prøvler. Men hvad synes du om udsendelsen? Har du set den? Har du sendt den? Hvad hedder det? Ja, Alex, det var jo det, vi snakkede om, at den skulle sende en hurtig fuld. Har du sendt den, Sebastian? Ja, han har også givet dit nummer, faktisk, til os alle sammen. Nej, så nu er Alex, vi alle sammen venner med dig, Alex. Vent, gå lige tilbage. Gå lige tilbage. Har I sendt afsnittet, som vi lavede? Ja. Ja eller nej? Hvad vil du helst have, jeg svarer? Sebastian, du skal ikke lave pis med mig nu. Nej. Du skal ikke, vi har slået en hund ihjel. Ja. Sebastian, vi har slået en hund ihjel. Ja. Det skal ikke ud nogen steder. Det var fuldstændig, det var klokkeklart. Det var klokkeklart, at det var det, vi havde snakket om, min kære ven. Det var, at det lort, det skulle fandme ikke ud. For det var ikke godt for nogen af vores karriere. Jeg har fandme lige ringet til en psykolog for at få bestilt tid, fordi jeg har det rigtig svært med det her. Ja. Og det har jeg har også. Har du sendt det? Hvad? Har du sendt det? Om jeg har sendt det? Det, Nej, Alex. Hvad gør vi, Alex? Og venner skal ture og snakke om følelser. Ja, det er rigtigt. Hvor meget er det kommet ud? Jeg tror, det er bare kommet på YouTube. Så det er bare der. Det er ikke andre steder. Så det begynder nu, det er, at du sørger for at få det slettet lige med sammen. Det bliver slettet. Du snakker med de folk, som du skal snakke med, og ja. Så får du slettet det lige med sammen, og vi får fjernet alle spor. Vi får fjernet alle spor. Vi bliver nødt til at rykke rigtig, rigtig, rigtig hurtigt på den her. Ja, vi rykker hurtigt nu. Ja, ja. Men jeg tror ikke, som da vi fik ordnet det med hunden. Ja. For der gik det hurtigt, der var vi fandme effektive. Der arbejdede vi godt sammen. Det gjorde så vi. Så lad os gøre det igen. Så lad os få ordnet den hund der. Eller det afsnit også. Eller jo. Det har vi gjort, men afsnittet. Afsnittet. Det får vi ordnet. Jeg tror ikke, det kan slettes, men jeg tror godt, det bare bliver på YouTube. Jeg tror ikke, der er så mange, der har set det. Ej, fantastisk, Alex. Tusind tak, fordi du ringede, eller... Nej, tak, fordi du ringede. Ja, og vi ses. Ja, vi snakker. Vi ses på... På grillen. Ja, når vi ses. Hej, kys og kram. Hej. Hej, kys og kram til dig, Alex. Hej. Du ligger på først. Nå,
Nej, du ligger på først. Nej, du ligger på først. Vi kan aldrig nogensinde finde ud af at lægge ordentligt på. Nej. Ordentligt på. Læg 3, okay, 3. Det gik godt. Spiser du? Skal vi fortsætte showet, Sebastian? Dagens top 3. Så kan du spille. Og dagens top 3 handler jo om dine yndlings af de nyeste serier på Netflix. Og ja. Det går bare gå i gang. Med top 3. Med top 3. Hvor starter fra 3 eller 1? Hvad er 1? Er det min favorit? 1 er bedst. Er 3, 1 er bedst. Okay. 2 er næst bedst. Men 3 point er jo 3 point. Og 5 ud af 5 stjerner er 5 stjerner. Ja, det er så det er jo sådan. Din nummer 1 er den, du giver 1 point. Nummer 2 giver du 2 point. Nummer 3 giver du 3 point. Okay, fint. Så min nummer 1 er jo nok, Full House, som er den der familieserie, hvor det er sådan, at de bare er ude og lave en masse løjer, og så ligesom er de familie, der ligesom har det sjovt med hinanden og sådan. Ja. Det kan jeg godt lide at se inde på mit værelse. Når jeg ligesom ikke har nogen andre at snakke med, så kan jeg godt ligesom lide at se sådan noget familieidyllisk. Præcis. Fordi så er det sådan, okay, min bror gider ikke at snakke med mig. Åh, hvad gør jeg så? Så tager jeg lige og ser en lykkelig familie. Så ja. Så den er nok nummer 3. Og så nummer 2. Nej, den får 1 point. Den får 1 point. Den får 2 point. Og det er jo nok... Vent lige, lad os lige se et klip fra... Hvad hed den? Full House. Full House, ja. Ring around the rosy, a pocket full of posies. Ashes, we all fall down. Ja. Ja, okay. Så har vi vist klippet. Ja. Ja, okay. Det er sådan, det foregår. Ja, og så min anden, det er nok Comedians in the Car Getting Coffee. Coffee. Det har vi set sammen mange gange. Ja, den har vi set mange gange, hvor det er sådan komikeren kører bil. Seinfeld, ja, og så sidder de i en bil, og så ligesom drikker de kaffe, og det er ligesom det der pointen, og så får en alle mulige skæve komikere ind, som bare ligesom sidder og prikker en helt og ryger hast. Ja, og de så bare sidder og kører rigtig stærkt, helt vildt påvirket. Og det er meget sjovt at se folk ligesom smide deres karriere væk. Lad os se et klip på den. What am I gonna do? Now I'm stuck with it. It's not who wants it, it's who gets stuck with it. På tredjepladsen med 3 point. Og vinderen. Min top 3, ja. Ja, det må jo nok være Game of Thrones. Oh. Ja, det er nok min yndlings Netflix-serie. Ja. Fordi at der er alle mulige, sådan Alex Høgh er jo også med i den, ikke? Og ligesom er ude at slås med svær. Nej. Og ting og sager. Han er i Vikings. Nå. Men hvad er forskellen, måske? Vikings? Ja. Kan du huske på, det er den med vikinger. Ja. Game of Thrones? Den har også vikinger. Med tronen, ikke? Det er den, hvor Cersei dør til sidst. Okay, men hvad for en af dem har ligesom den der cowboy, der skyder zombier? Fordi den kan jeg også virkelig godt lide. Det var nemlig din top 3 for i dag. Så vil jeg sige tusind tak, fordi I så med i dagens udsendelse. Det er at høre med, hvis I hører med på podcast. See you later, alligator! Men i hvert fald, like og subscribe. 5 stjerner på iTunes. Tak til Woofity Woofs. Guf for en kød og grøntsager. Og så er der ikke mere at sige end se med igen næste uge af The Late Night Show, hvor vi får besøg af selveste Davidmanden og en hemmelig gæst. Glæd jer. Det bliver fremragende. Tak for i dag. Vi skal spille musik, når vi slutter.
Bliver du bare her? Ja, ja. Med. Det kommer ind på, hvad du har lyst til. Jeg går. Skal jeg gå med dig? Nej. Ja. Bare, du kan også blive. Ja. Vi kan også spille. Så bliver jeg bare her. Vil du spille? Hvad? Spille hvad? Det ved jeg ikke. Jeg vil bare gerne spille eller andet. Okay. Kom du med? Jo, ja. Jeg troede, døren var låst.